Den er over. Eller man kan falde over her. Det er jo ikke. Hvad laver du? Hvad er det? Lys. Hvad fanden er det? Det er ting. En ting? Det er... Det skriger der. Jeg har selv boende i den. Hvor du laver mig. Styr på det. Ja. Hvad spiller det? Brylles firmabil. Der er spanner i burs. Ja, så lige har jeg hængt op i dag. Hvad er det? Bulle? Brylles, ja. Grines. Grines af. Manden. Ja, det må du hellere med i. Det vil jeg ikke sige. Ja, også den er sådan. Hvad for nye? Lys. Nå. Jeg bruger det med det her. Har du styr på det? Nej. Au! Hvad laver du? Smerter. Gå ned. Hvad var den? Hvad Hende skal du din lille lavbenede fætter. Hold den kæft. Sådan, Ja. Så er Sten løs. så er Stine løs. Ja, løs. Salget, transmit. Nej, nu er jeg Nej, det var bare nordkamera. Nordkamera. Hvor skal jeg lyse? Ej, så er det fucking retskin. En retskin. Det er sådan en skin, der er ret. Nå. Hey, jeg har den her. Nej, går jeg godt. Jeg skal bare have nøglen. Au, for ind i helvede, mine fingre. Au, for shit. Ej, det er vådt. Så er det, jeg har Stine. Au, en kæde. En kædereaktion. Smerter. Kædereaktion. Mini, hvad laver du? Det er så noget at lemme mig. Hvor er det skilling op? Så sagde jeg grineren. Det var det, han havde lavet. Hvor er det Stine af? Hvad fanden er det her nu? Det er bare en pille. På en Og pande. planter. Men jeg troede, den fortsatte sådan 4 meter. Det gjorde den ikke. Kun 2 meter den anden vej. Fanden til os. For helvede. Det er så monster sjovt. Du skal ikke gøre det igen, vel? Har du sten? Ja, jeg har Stine helt til. Nej, det har du slet ikke. Hvor er det mere sådan? Janne, nu kommer vi! Det skal vi ikke sige. Hvor er der grineren? Hvad var det i går? Hvad var det? Hvad? Jeg lider så til højre. Hvad er det? Hvad kommer du? Jeg er på vej. Janne! Nå nej, det er vi ikke skulle. Det er det, du ikke skal sige. Au, for sigt! Au! Au, smerter, herrer! For helvede. Mini. Mini. Den skal den anden vej. Nå, det er sådan vej. Sådan. Anden. Yes, vi kører.